Vi tror ikke på en forbrug og smid væk kultur. Vi tror på, at de ressourcer, som man bruger, skal gives et nyt liv. Jeg hedder Sissel Lundtang Rasmussen, og jeg er Chief Sustainability Officer i Sprout World. Ideen bag vores plantbare blyanter er fra 2013, hvor 4 MIT-studerende opfandt den og puttede en kapsel på blyanten. Vi har i dag solgt mere end 35 millioner plantbare blyanter i hele verden, det vil sige til 80 forskellige lande. 80% af vores salg går til B2B, det vil sige store kunder som Coca-Cola, Sir Richard Branson, og i Danmark er det sådan nogle som for eksempel PFA. Ideen med vores plantbare blyant er, at når den er blevet for kort til at skrive med, så i stedet for bare at smide den ud, så planter du den. Og op kommer der for eksempel forglemmigblomster, cherrytomater eller nogle krydderurter. Når man siger, at man er bæredygtig, så er det enormt vigtigt, at man kan dokumentere det. Med blockchain-teknologien, der kan vi vise alle led i vores værdikæde og på den måde gøre os totalt transparente. Når du kommer ind i vores blockchain, så bliver du præsenteret for vores plantbare blyant. Og her der kan du så vælge, hvilken en del af rejsen, du gerne vil vide noget mere om. For eksempel, hvis du går meget op i, hvor træ kommer fra, jamen så trykker du på blyanten, og så bliver du lidt tilbage til den polske skov, hvor alt træ i vores europæiske produktion kommer fra. Og her får du så information omkring de certificeringer, der er, og om skoven generelt. Selvom at det er ressourcekrævende, så skal man springe ud i det, for det er helt sikkert, at det at være transparent, det er vejen til succes i fremtiden.